Hemmeligheden bag det perfekte wienerbrød er råvarerne og selve processen. Jeg har været bager i 34 år, og jeg har arbejdet på bageriet her i 28 år. 7 år som bager og 20 år som produktudvikler. Det perfekte wienerbrød skal smage, det skal være sprødt, og det skal være saftigt indeni. Og så skal det have en glød, som vi kalder det, skinner, når produktet er bagfærdigt. Der er 24 lag i wienerbrød, fordi at det giver volumen. Og når du skærer produktet over, så kan man se rullelagene inde i produktet. Og det er, når du bider i produktet, du får den der saftighed med, fordi du har 24 lag. Det er meget vigtigt med mel er, at hvis du har beskadiget gluten, så optager dejen ikke så meget vand, og du får ikke den volumen, du skal have produktet, når du bager produktet af. Det sværeste ved at lave den perfekte wienerbrød er, at der er mange faktorer. For eksempel dejen, den skal helst være kold. Og så margarinen, du tilsætter, skal også have en bestemt temperatur og konsistens. Det jeg elsker ved at bage, det er selvfølgelig duften i bageriet af wienerbrød, når man bager det. Og så de mange forskellige fyld og topping, man kan bruge.